Hej og velkommen til. I dag har vi fået en rigtig fin stor kasse her. Åh, hvor stor den lige er. Den kommer fra Festbutikken, og ja, det er en reklame for Festbutikken. Jeg har fået kassen doneret for dem, så tusind tak Festbutikken. Der er selvfølgelig også link ned i beskrivelsen, hvor adressen, og ja, den ligger på Frederiksberg. Så link ned i beskrivelsen, gå ind og tjek dem ud. Men nu nok om det. Vi skal have gang og åbnet den her fede boks. Så lad os da gøre det. Jeg ved godt, kassen er på hovedet, og jeg aner ikke, om jeg åbner den rigtige vej. Men der er så meget gaffatape, så det er svært at se, hvad der er op og ned. Oi. Jeg havde vendt den rigtigt. Ej, der er også sådan en lille fin ting her med. Hun har lagt sådan en fin sædel her. Det kan jeg nok ikke se. Der står, til Sebastian. Tak for nogle hyggelige snakke sammen. Og så at vi laver noget godt YouTube. Hun skriver godt nok TV, men jeg ved godt, hvad hun mener. Vi har set dit hus. Hun synes, det mangler et lille touch. Derfor har de sendt os de ting. Men nu nok om det. Vi ved jo godt, hvad I gerne vil se. Vi vil jo gerne se, hvad der er i den her kasse. Så vi starter lidt ud med at hive... Nå, det er sådan nogle klistermærker, man kan sætte på vinduerne. Sådan nogle scary klistermærkels. Så har vi... Oh my god. Prøv lige at tjekke den her ud. That's amazing. Den er eddermame fed, den her. Altså, den pakker jeg ikke ned igen. Jeg er ligeglad med, om Halloween det er overstået. Den her, den bliver op. Den er da for fed, ærligt. Den er voldfed, den her. Og så har vi... Oh my god. Det er en... Det er en klovn. Klovnen er rimelig scary. Seriøst, prøv at se den, mand. Den er røvhyggelig, den der. Nå, hvad har vi så her? Vi har en... Ja. Selvfølgelig skal man have en edderkop. Nå! Ej, hvor fedt! Den blev rimelig meget mere fed lige nu. Disco! Disco, disco. Edderkop. Disco, disco. Jeg kan se, der er også en, der er lidt mindre her. Så har vi en edderkop til. Hvad har vi her? Jeg ved ikke, hvor godt man kan se den. Men så skal det være til klæde ud til. Det er ikke noget, du skal... Hvordan får man den egentlig af igen? Nej. Nå, det var sådan der. Yes! I love that! Check this out. Det er en piranha-skelet. Det er nice. Jeg elsker alt med skeletter, mand. Det er... Den er nice, den her. Det er også sådan en... Den kommer jeg heller ikke til at gemme væk efter Halloween. Den skal bare blive stående. Den er ret fed. Den er altså ret fed. Rocker, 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 rocker. Husk at abonnere på kanalen. Tryk subscribe. Please. Bæren. Den er lige der. Tryk på knappen. Okay. Skal vi lige snakke om uhyggelig? Jeg håber ikke, jeg bliver bandet for den her. Og hvis der er nogen børn derude, der bliver skræmt, så er det Julie, I skal komme til. Jeg kan godt forstå jer, hvis I skal... Den er da også røv uhyggelig. Julie, jeg sagde godt nok, at det må godt være uhyggelige ting, men... Med måde, sådan noget her, det kan jeg da ikke have... Det kan jeg ikke have hængende. Kan jeg det? Jo, jeg kan. Så har vi endnu et skelet. Nice! Okay. Slicers. Åh nej, den er ikke skarp. Den er ret fed faktisk. Igen. Næsten den samme man havde i hvid, nu den bare sort. Subscribe. Hvad har vi så? Det er sådan noget sort papir, man kan kaste rundt, ligesom nytårsaften, der har du de der... Det her, det er så Halloween-udgaven, tror jeg. Ja, mand! Mere det der! Mere det der til at pynte op, det bliver meget godt. Man skal næsten holde en Halloween-fest nu. den er fed! Ærligt, jeg elsker den her. Den er da mega fed. Jeg elsker skulls og sådan ting. Det er bare nice. Men prøv lige at tjekke den ud. That's amazing! Der er jo ingen Halloween uden gravsten. Hvis I har et græskar, skal I også have et gravsten. Og hvis I holder Halloween, så gravsten, den er vigtig.
Halloween servietter. For nu er vi nået til noget mere Halloween oppyntning. Den her er meget pæn, artig. Den er beskidt blodig. Et net fyldt med knop og kran og skrovs. Den knak, jeg kunne ikke skære den over, hvis det var, du var i tvivl. Åh nej, den er ikke skarp. Så det her, det var simpelthen en pose fyldt med knogler og kranier og alverdens fede ting. Kontaktlinser! Hvis jeg skulle holde en Halloweenfest, 100% sikkert, jeg skulle have den her kontaktlins. Prøv at se hendes øjne, mand. Og så har vi noget her, det ligner... Det er den der pupil der. De ligger dernede. Det er den der. Den ser også fed ud. Men 100, den her, den er uhyggelig. Og så inden i det, der er der sådan et kran her. Det er altså, det ser også sindssygt ud. Man skal måske hænge den. Sådan der. Edderkopper, der lyser i mørket. Så hvis man har lyst til at klæde sig ud som klovn, tada! Og så med sådan nasty tænder, altså nej. Hvad? Det er nogle flere kontaktlinser, og det her, det er sådan gule katteøjne. Men de er altså også fede. De er virkelig fede. Dem lægger vi også sammen med alle de andre kontaktlinser. Det her, det er en kasse ned i en kasse. Okay! Og Julie, jeg sværger, hvis der hopper en klovn op af den her kasse, ikke? Så er du altså færdig. Klar? 3, 2, 1. Det er ikke så uhyggeligt, når jeg selv har den på. Der er mange masker! Julie, jeg har sagt til dig, altså... Skåls, det er meget nice. Klovne, det er knap så nice. Klovne er uhyggelige. Ja, de klovne er uhyggelige i det her, den Halloween-udgave. Julie, hvad er det her? Det er en klovn! En klovn med sådan en lille robot ned under sådan en kajaler hen ad gulvet. Julie, jeg synes faktisk ikke særlig godt om klovnen. Det har jeg sagt til dig. Jeg brød mig ikke om det. Men så gør du det her! Den har du allerede givet mig. Julie, de er møg uhyggelige, altså. Endnu en kæmpe stor edderkop. Det her er min tredje. Edderkop til! Fire edderkopper! En fireåret mand. Nu kan jeg se dobbelt så godt. Det ser faktisk ganske fint. Det ser ganske udmærket nu. Det var den kasse. Så har vi her et skilt. Det er med The Nun. Den figur har jeg faktisk. En til en. Og så har vi sådan et exit-skilt. Med en mand, der morder. Og nogen, der løber væk fra morderen. Meget smart. Og en klovneskilt. Julie, har sagt til dig, et klovne. Alt andet end klovne. Julie, det er som om, at du hørte mig sige, Julie, du må godt pakke alt, bare ikke klovne. Det er som om, du ikke hører efter. Alt andet end klovne, sagde jeg. Så har vi været her. Se, free show. Og så er det sådan et cirkus-skilt. Det er også meget nice. Men det har stadig lidt med klovne at gøre, men det her, det kan jeg acceptere, for der er ikke klovn på. Det er nice. Og så her har vi et spindelvæv. Det er mega nice, det glæder jeg mig til at se om aftenen. Prøv lige at slap af, mand. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 og 11 edderkoppe spins poser er der. Det her, det kommer jo til at være et stort edderkoppeland. Wow, der er meget, mand. Det her, det er så en blodig du. Det ligner noget bandageagtigt noget. Men så er det til en du, når man skal servere Halloween-ting. Det er altså meget fedt, det her. Det er sådan, når man hænger ned på loftet, og så er det så sort og røde tråde. Flere selvlysende edderkopper! Ballonerne! Blod i hænder, jo! Åh ja! Åh! Åh ja! En hel liter falsk blod. Det er ret crazy. Rimelig vildt.
Hej Julie. Hej. Hej. Jeg har lige taget kassen indenfor, men den har lagt sådan kæmpe stort rød. Altså det er der rød maling i. Det løber ud af den med rød maling. Gjorde du det? Kan du ødelægge din bil? Ja. Jamen det er let over det hele vejen ind af huset, langs gulvet og alt det. Ej, okay. Men så er du nødt til lige at snyde åbne den, og så fjerne det der blod, fordi det smitter af. Julie, jeg laver bare sjov med dig. Ej, hvor er du irriterende, mand. Fuck, hvor er du sindssygt. Der var endnu en af de der klistermærker til vinduerne. Det var det, der også lå oppe i toppen. Den har vi snakket om. Edderkoppespindens klistermærker. Det er nice. Edderkoppespind er altid fedt. Edderkopper er nice. Jeg bliver så træt. Hvorfor er det, at Julie der, hun har humor? Jeg går ud fra, at Julie hun har set meget med på YouTube, fordi hun har sendt mig det her. Halloween til WC-bræt. Julie, er du godt klar over, at det er mig, der skal være sjov, ikke også? Altså, det der. Jeg er så træt. Oh. Ah! Det er noget blodigt edderkoppespind. Det er meget fedt også. Det kan du godt lide. Sådan noget. Altså, jeg kommer godt nok til at være pyntet op her. Klistermærker til gulvet. Det er fodaftryk og... Hovedaftryk og blodsplat. En dørhammer! En voodoo-dukke! Og der medfølger simpelthen en nål til. Til jer, der ikke kender voodoo-dukker, voodoo generelt, det er jo, hvor du tager noget hår, det er faktisk hår, det er det, man skal tage. Så tager du noget hår, sætter den på dukken, og så kan du glemme, hvad jeg sagde. Det her, det er en bams med en nål, og den er uhyggelig. Har du brug for en hånd? Endnu mere edderkoppespind, hvad sker der altså? Det var det der gardin der, vi snakker om. Nu den her, den er bare sort, i stedet for den, der er sort og rød. Så er der sådan nogle slanger og alt muligt. Altså, kan man lige på... Ej, seriøst, det føles faktisk sådan... Altså, det ser rigtig... Det ligner rigtig blod. Mere ansigtsmaling, og den her gang, der er det de forskellige farver, som man kan bruge, så det ikke behøves at være en klovn, Julia. Det her, det er sådan et gummi-ansigt, tænkes der, så man kan få sådan et fjæs der. Det er sådan et stykke gummi, man limer fast til ens ansigt, som man kan se så farlig ud. Når man snakker om Halloweenfest, der er ikke nogen rigtig Halloweenfest uden Halloween-skiltet, hvor der bare står Halloween. Og det gør der i den her. Det er bogstaverne, hvor der står Happy Halloween. Vampyr til. Hvis I synes, at jeg skulle have de her vampyrtænder på, så gå lige ned og like videoen med det samme, så skal jeg nok tage dem på. Nogle fede Halloween-bånd, som man sætter lidt over det hele. Jeg tror, det er sådan noget lin der til for eksempel at skulle have lim. Den her på, så er det her, man måske bruger. Jeg aner det faktisk ikke. Det er bare, hvad der var i den her kasse. Nu skal jeg bruge min tid på at pynte det her op, og når jeg er færdig med at pynte det op, så viser jeg jer, hvordan resultatet det blev. You.
Velkommen tilbage. Nu har jeg hugtænderne i, så hvis jeg lyder lidt mærkeligt, så ved I hvorfor. Nu har jeg dekoreret op, og det er faktisk blevet lidt mere uhyggeligt end jeg regnede med. Jeg håber, at det lever til næste video. Og i hvert fald, Happy Halloween!